I dag er der fridag, og derfor så sidder jeg lige og laver lidt på mit eget. Der er blandt andet nogle møder og nogle ting, der lige skal styre på. Så skal jeg ned og træne, spise en aftensmad sammen med nogle venner. Pleasure! Så jeg tog ned i fitnesscenter, som var en kæmpe fornøjelse. Jeg elsker det her fitnesslab. Der er ingen tvivl om, at det her det er et af de fedeste centre, jeg nogensinde har været i. Er du sindssygt? Der er med ting på detaljen, mand. Det er fornøjelse. Og der skulle selvfølgelig pantes, fordi det var min tur til at handle ind, og vi skulle have nogle tortillas. Derefter var det tid til en lækker fade. Hvad syre kører vi i dag, Jeppe? Ja, vi kører... jeg har ikke noget at skulle have sagt. Kasper, der er en bøjse. Og så selvfølgelig en rigtig god omgang gastronomi i Hjertebjergsjø. Nu blev det alt for sent, klokken er 12, og jeg gav aftensmad, så vi er gået lidt over 400 kroner ned. Men i morgen er det weekend. Fodbold, podcast, hele beduljen og en frisk bait.